jeg glæder mig altid til de kampe, vi skal bevidne, men den her, den har altså stukket lidt ud. Der er virkelig noget svung over det her, fordi det er to fantastiske mandskaber, og der er også noget på spil, må man sige, tabelmæssigt. Ja, præcis. De vil gerne op og have den her tredje plads, der sikrer, at man får lov at vælge. Og hvis nu, at Vejle går hen og vinder den her, så er der gode chancer for, at det også bliver et matchup i... Øj, går hurtigt her! Kom igennem, rigtigt. Kom igennem. I kvartfinalen. Genpres. Ja, det var 3-2. Det var virkelig mindeværdigt. Det er præcis. Hassan kommer altså tilbage og vandt 3-0. Lad os lige følge den her. Ah, god mulighed. Sancho. Ej, hvor er det godt, det der, mand! Ha! Fucking klasse mål, mand! Ah, vi har virkelig fået nogle fantastiske mål indtil videre. Ja, men det der, det var specielt godt. Det er altså noget, man ikke ser særlig ofte. En hård aflevering. Ja, et kryds, tror jeg. Direkte ind til Hulits tog. Og nu er det altså den mere direkte her. Omstillinger og metaspil. Så tager ned! Ja! Det der! 2-0! Det er altså en mand med overskud. Når man kan tage den ned der, man kan se, okay, han tænker ikke, man tager den ned. Og så hakker man den bare ind i kassen. Langt de fleste ville have hættet der. Og det bliver vildt, når de skal spille Randers. Og det var det også sidste år. Ja, det var det. Så må vi se, at de kommer længere kvart, for den røg ud til lige præcis Vejle. Ja. Hallo. Okay, kom ind på kroppen, mand. Nej, mand! Hun er klasse, mand! 3-0! Klasse, mand! Ja, han er godt nok vild lige nu, og det er jo virkelig et statement, han får for sendt. Statement, præcis. Se, Albacia med hans folk. Øj, da den fejrødning! Og så skal han... Ja, han skal have en sidste chance her. To skud. Der var det! Ja, det er et meget, meget vigtigt mål, der kommer her. Og det er et udebanemål, vel at mærke. Ja, det åbner altså op for returkampen. Først lige skæve til Hassan Players reaktion der. Bitter tidspunkt for Randers FC, vi skal fokusere på det positive. Ja, det skal man huske alligevel, fordi en 3-1-sejr her i første opgør er fint. Det er der. Det slutter. Det er lige præcis det, det gør. Med en 3-1-sejr til Albacia. Men rigtig vigtig udebanemål til allersidst fra Mester Lille Lys. Og en scoring til allersidst i første kamp, som åbner op for Lord Hjorts. 2-0. Vi gør det for Vejle. 3-1. Så betyder det uafgjort. Men det kan de ikke rigtig bruge til noget. Nej, det kan de ikke. Det kan godt gå hen og blive en målrig affære, det her, tror jeg. Fordi Lord Hjort, han er også nødt til at komme frem for scoret ret tidligt, tror jeg. For han kan ikke holde Hassan Player fra at putte den enkelt ind. Hassan Player, han har scoret minimum 2 mål i... og nogle gange flere i de sidste 5 kampe. Så han er altså også virkelig godt spillende. Kom til en friløb, og lad os se her. Godt spillet, det her Lord Hjort. Øj, der var den! Værsgo! Ja! Det er altså Ronaldinho, der bliver sendt i dybden, og så går han bare ind i banen med Dirk Kjetter. Jeg tror lige, han får distraheret Hassan lidt, og så bliver der plads ind midt på en hård aflevering til Hulits. Stensikker afslutning uden chance for keeperen. Ja, så han og det åbner op, det her. Ja, det gør det. Der er lang tid tilbage, og Hassan må ikke gå ned i en... Eller ind i defensivt mode, fordi så Lord Hjort altså for skarp. Lad os se her. Ah, det er godt, det her. Ja, der var den! 1-1! Svar altså tilbage. Ja, det skal jeg love for. Sikkert modsvar. Med det samme. Der var en mere, skal han op og lave 5. Og det er altså også noget, som Hassan han er rigtig dygtig til. At få en spiller ind midt på, blive retvendt, og så lave de her lakukette her. Det kører stille og roligt frem her. Hulit. Oj, hvor er det godt, det der! 2-1! Ja, så har vi altså en situation, hvor Lord Hjort skal op og lave. Ja. Kom nu, mand! Nu bliver det 3 mål yderligere. Eller mere, halvtaktens. Ja, det er altså en af Hassans bedste kampe, synes jeg. Og alligevel kommer der en udligning her fra Lord Hjort. Jeg skal op og lave 3 mere. Det frustrerer Hassan en smule, men altså, den burde være hjemme, den her. Det er fucking vigtigt, mand. Det er lige præcis det er. En flot og, må vi sige, ganske sikker sejr til Randers-drengene på trods af det uafgjorte resultat her mellem Hassan Player og Lord Jones.